Lavtlønnet synes, det er helt i orden, at unge har det sjovt for bistandshjælpen. Danmark fik uventet hård modstand i aften, da de gæster optrådte på noget, der lignede kypriotisk græs. Danske ministre og nationalbankdirektør på salgsturné i Tyskland. Varen er ikke smør eller bacon, men danske værdipapirer. God aften og velkommen til en times udsendelse med nyheder, sport og nyhedsmagasin. Nyhedsmagasinet ser på, hvordan vi straffer spritbilister, der er skyld i dødsulykker. En række alvorlige ulykker på det sidste har rejst krav om hårdere straffe. I sporten kommer det selvfølgelig til at handle om aftenens fodboldlandskamp, men vi har også basketballfinale, håndbold og motorsport. Men først dagens nyheder. Den firedobbelte politimorder Palle Sørensen nærmer sig for første gang i 29 år friheden. Han flyttes nu til et åbent fængsel, og det er i orden, siger broren til en af de dræbte politimænd. I denne celle har Palle Sørensen i snart 30 år afsonet en livstidsstraf for mordet på fire politibetjente. 24-årig Gert Søndergaard Harkjær var en af de dræbte. For hans familie har de mange år gjort, at de voldsomme begivenheder er kommet på afstand. Og derfor kan hans bror godt acceptere, at Palle Sørensen nu nærmer sig friheden. Jeg kan godt se nu efter så mange år, så kan jeg godt acceptere det. For han har jo fået nok straf i den forstand. Det er justitsminister Bjørn Vest, der i dag har bestemt, at Palle Sørensen skal flyttes til det åbne fængsel i Sønder Omme. Flytningen kan være første skridt på vej mod friheden, for efter et år i Sønder Omme skal Palle Sørensen mentalt undersøges, så lægerne kan afgøre, om det er sikkert at prøve løslade ham. Jeg anser Palle Sørensen for fortsat at være farlig, og derfor mener jeg fortsat, at Palle Sørensen skal afsone i fængsel, men altså nu i åben fængsel, og have ledsaget udgangen. Det var i september 1965, at Palle Sørensen skød og dræbte fire betjente. Første offer var Gert Søndergaard Harkjær. Ja, jeg hørte det i radioen, fordi jeg var ikke fundet nu at fortælle mig, mand. Og der tænkte jeg, sagde jeg til mig selv, at det skal være nok passe til det, ham også, for nu vidste jeg jo, han kørte om natten. Men hvis han, som du siger, er farlig, er det så ikke risikabelt at limpe sikkerheden omkring ham ved at sætte ham over et åbent fængsel, hvor muligheden for at undvige selvfølgelig er meget større? Det er rigtigt. Det er lettere at flygte fra et åbent fængsel end fra et lukket fængsel. Men alle sagkyndige, alle jeg har talt med om den her sag, anser det for at være en meget, meget hypotetisk, for ikke at sige en situation, som ingen forventer. Hvis du mødte ham på gaden om et års tid, hvis han blev løsladt, hvordan ville du reagere så? Ja, det ved jeg ikke, hvordan jeg vil reagere. Når han kan gå på gaden, så kunne jeg jo godt acceptere det. Man skal jo ikke sådan gå banar, ikke sant? Justitsministeren har truffet sin beslutning efter en henstilling fra Folketingets ombudsmand.